Jamen, der havde vi masser af problemer over i kvigerne, især, hvor at gylden det var tør. Og hvis der var for meget halm i strøet, så sad det fast over i kvigerne, der, på grund af de der var for lidt fugt ved dem. Og der kunne vi ikke få gylden ud herovre ved dem, især de små kvier. Ja, der arbejdede vi meget med at få det bagskyllet, og vi kunne ikke få gang i det. Der sad det fast deroppe. Vi brugte rimelig lang tid på at få tømt herovre ved kvierne. Så begyndte vi at tilsætte noget CFOS op i den bagerste ende. Vi havde faktisk været største problemer med at få det ud. Så tilsatte vi det, og så når vi skulle pumpe gylden ud, så var der ingen problem med at få det skyllet ud. Det gik meget lettere så. Vi synes, at når vi bagskyller, det lugter ikke så stramt af gylder hen, som det gjorde før. Det har vi givet af effekt, at det går mindre tid med at pumpe gylden ud, og det er mere homogen. Vi kan bedre få det pumpet ud, når vi skal skylle ud. Så der går, vi bruger næsten ingen tid længere på at pumpe nu, i forhold til før. CEOFOS er et gyldeadditiv, som består af nøje udvalgte mineraler med en meget kraftig afspændingseffekt. Når CEOFOS iblandes gylden, startes en proces, hvor tørstoffer i toppen og bunden af gyldekanalerne gøres blandbare med ejlen. Herved opnås en homogen og let håndterbar gylde, som nemt kan tømmes ud af kanalerne. I denne homogeniseringsproces bindes der samtidig en stor mængde ammoniak, og lugtgenerne reduceres.